Med få dage inden vi skal fejre jul, så oplever vi igen, hvordan smittetrykket stiger i vores land. Det sætter også noget aftryk på, hvad vi kan gøre i forhold til møder, men missionshusen er ikke lukket. Vi må afholde vores hovedmøder under samme rammer, som gudstjenesterne afholdes i kirkerne. De nærmere specifikationer for, hvad det betyder for ramme og måden at afholde dem på, det kan du læse om på vores hjemmeside information.dk om corona. Det er en svær tid at navigere i. Det er det også som lokalt fællesskab. Vi skal passe på, at vi ikke leverer smidt til hinanden, og derfor kan en julefest måske heller ikke holdes som almindeligvis, vi vil holde en julefest, men kan omlægges forsvarligt. Vi skal passe godt på hinanden, ikke bare det, at vi undgår smitte hinanden, men vi skal også have øje for, hvis der er nogen, der er ensomme, eller på en eller anden måde har brug for en hjælpende hånd i vores fællesskaber, og ikke mindst i den her tid. Lad det også være en opfordring. Og så vil jeg bare ønske, for jer alle en rigtig glædelig jul og et velsignet nytår, og tak for året her.